Og den sidste virksomhed, skal vi træde frem? Last but not least. Ja. Den sidste virksomhed, der er kåret som Best Managed Company 2022, sørger for, at vi kan handle med hinanden på tværs af kloden. Noget, som vi i høj grad gør, at der er vækst i containertrafikken og logistik for tiden, er nok ikke gået nogens næser forbi. Men en af de aktører, der tjener penge på den fremgang, det er containervirksomheden Titan. Forretningsmodellen er stort set uændret igennem de seneste 20 år. Hvorfor ændrer man strategi, som fungerer rigtig godt? Sådan skrev de sidste år i deres ansøgning til Best Managed Companies. Og det er jo en helt enig med i. De vurderer desuden, at I har en utrolig stærk virksomhed med stærk finansiel performance og innovativ tilgang. I har et stærkt ledelsesteam og en stærk kultur, stor eksekveringskraft. Sidst men ikke mindst, så noterer Juraen, at I altså har sat flere ting i gang omkring ESG, og det tegner rigtig godt. Et stort hånd til Titan Containers.